Det Kongelige Teater dannede rammen om den første store fejring af 100-året for genforeningen, med prinsesse Benedikte og hendes majestæt dronningen som æresgæster. Aftens 1200 gæster myldrede ind på den røde løber, og med både gamle og nye ministre, folketingspolitikere og en tidligere statsminister, der satte aftenen i relief. Jeg synes, det er en utrolig vigtig begivenhed i dansk historie, og det er ikke kun vigtigt her i Danmark, at vi rent faktisk fandt ud af, hvordan man kunne finde en fredelig løsning på en ny grænsedragning, som det jo egentlig er, hvor befolkningerne på begge sider fik rettigheder. Det er sådan en fantastisk historie, at jeg har fortalt den massevis af gange i udlandet, fordi det er jo et af de allerstørste problemer. Det er, at man ikke kan finde ud af, hvor går grænsen egentlig, og hvordan løser man en grænsestrid. Og vi er nu et eksempel på her 100 år efter, at det kunne lade sig gøre fredeligt og fordrageligt med rettigheder til begge mindretal at finde en fantastisk løsning. Den nuværende statsminister Mette Frederiksen, der var aftens vært, kom med sin mand Bo Tingberg. Dronningen og den kongelige familie får et begivenhedsrigt og travlt år, når de deltager i nogle af de 1003 genforeningsarrangementer, der foregår rundt i landet. Indtil det hele kulminerer 12. juli i Sønderjylland med et folkeligt og højtideligt festprogram. Som altid kan I se mere fra festaften på Det Kongelige Teater i Billedbladet.